For hende er skønhed at få tingene på rette plads, ikke så meget inde i huset, og heller ikke i haven for den sags skyld. Nej, hun går ud i haven, står og kigger på tingene, og først, når der er fuldstændig lighed mellem det, der er i haven, og det, der er i hende, går hun ind igen, opfyldt af alt det, der aldrig skal blive.